Men heldigvis er den næste gæst, som jeg har inviteret i aften, kommet, og det er en sangerinde ved navn Maria McTurk. Og Maria, det sjove er, at du har jo lige i dag været ude og indspille noget. Det har jeg, lige præcis. Jeg har lavet noget, en sådan duo-indspilning med en pianist, hvor jeg synger. Ja. Så vi har lavet nogle dejlige standards. Før vi taler om, hvad du sådan gør dig i, og kan lide osv., så lad os få musikken i gang med det samme. Ja. Hvad skal vi høre? Jamen, jeg tænker på, at vi skal høre et nummer, der hedder Detour Ahead, som vi har indspillet i dag. Lige præcis her for et par timer siden. Ja, lige præcis. Så ingen har hørt det før. Nej. Mine damer og herrer, en Danmarks premiere på Maria McTurk. Lad os få musikken i gang. Smooth road, clear day. But why am I the only one traveling this way? How strange the road to love should be so easy. Can't there be a detour ahead? Wake up, slow down before you crash and break your heart, gullible clown. You fool your head in the wrong direction. Can't you see the detour ahead? The farther you travel, the harder to unravel the web he spins around you. Turn back while there's time. Can't you see the dangers, signs, soft shoulders surround you? Lucky me that suddenly I saw the light. I'm heading back away from all this trouble. Smooth road, no detour. Maria McTurk, som er kommet ind fra, ikke med firetoget selvfølgelig, men i... Ej, det er en del år siden, men jeg har faktisk kommet ind med firetoget en gang. I hvert fald lige mødt ind her. Ja. Det vi har på her, det er en demoindspilning af nogle numre netop indspillet i dag, med henblik på dels at få lidt gang i en musikalsk karriere, og så selvfølgelig at få det omformet til et rigtigt album. Det er gamle standards og et nyt nummer. Maria, lad os høre en gang, hvem er du? Ja, hvem er jeg? Jeg er sanger, som har en sangerinde, som har sunget i rigtig, rigtig mange år. Jeg har sådan spredt mig lidt igennem årene i de forskellige genrer. Altså musikalsk? Musikalsk, ja. Nå, ja. Okay. Ja. Så jeg har... Alt kan ske her, ja, det er jo det. Kvart over 10. Det er jo det. Ja, ja. Det er jo det. Jeg har sunget siden jeg var barn. Og startede med klassisk, og så har jeg sunget faktisk, så begyndte jeg at synge jazz, og så skulle jeg prøve alt muligt andet, og så har jeg sunget pop, og jeg har sunget rock, og jeg har turneret en del sådan ude i verden. Så har jeg sådan altid vendt tilbage til jazzen, fordi det er der mit hjerte ligger, og det er også lidt det, der ligger i min opdragelse fra min barndom. Og det er så lidt det, jeg nu er vendt tilbage til for alvor, og jeg kan også mærke, at det her, jeg er bedst, hvis jeg selv skal sige det. Det er der, du føler dig hjemme. Ja, jeg føler mig hjemme, ja, det gør jeg. Man kan jo altid mærke noget man hviler ja, i. Ja. Og jeg har jo hørt dig derude, og det er jo dejligt, og jeg har også hørt dig tak, synge noget pop osv. Ja, men senest med et sæt jazznummer. Ja.
goodbye. Og jeg skal lige sige, at det er I Wish You Love, vi hører her. This is where our story ends. Never lovers, ever friends. Goodbye. Let our hearts call it a day. But before you walk away, I sincerely want to say, I wish you bluebirds in the spring to give your heart a song to sing, and then a kiss. But more than this, I wish you love. And in July, a lemonade to cool you off some leafy glade. I wish you health, but more than wealth, I wish you love. My breaking heart, and I agree that you and I could never be. So with my best, my very best, I set you free. I wish you shelters from the storm, a cozy fire to keep you warm. But most of all, when snowflakes fall, I wish you love. Fire to keep you warm, but most of all, when snowflakes fall, I wish you love. I wish you love. Fik vi her med vores gæst, vi har siddende hos os nu, Maria McTurk, og en, det vi herhjemme kalder for en evergreen, men som englænder ikke ved, hvad er, så de kalder det for en standard. Ud fra hvilke kriterier vælger du numre sådan, til dit repertoire, når du synger? Jeg vælger nok numrene sådan, i forhold til, hvad der fanger mig, og selvfølgelig også, hvilke numre, som jeg synes er smukke. Og jeg holder meget af Wish You Love, et nummer, som jeg for øvrigt har hørt med en masse skønne sangerinder, også her i København. Det kan både handle om, hvordan jeg selv har det, og relatere måske til teksten, selvom mange af de gamle numre måske er lidt meget romantiske. Men jeg synes alligevel, at jazzteksterne er meget stærke. Det er sådan lidt vores sangerinders. Det er vores instrument, det er tit teksten, som jeg personligt synes, at jeg skal være i fokus, når jeg synger. Ja. Så. Men hvad er så nemmest? Er det at gå ud og spejle sig lidt i det, andre har lavet? Eller er det at fremføre sine egne ting? Jeg tænker på, at hvis nogen hører en ting, som de kender til hudløshed, ofte i en populær version, er det så ikke svært at give den sit eget udtryk frem for at komme med noget, de ikke har hørt før? Jo, det er svært. Det har også taget noget tid, nogle år for mig, og ja, der hvor jeg er nu i hvert fald, at jeg prøver at holde mig til min historie. Så længe jeg kan fortælle min historie og selv tro på den, så er der i hvert fald ikke nogen, så prøver jeg ikke at lyde som nogen andre. Så det handler jo dybest set om, at jeg selv kan mærke det, jeg synger. Ja. Og nu har du så valgt, at vi skal høre et af dine egne numre. Ja. Kan du fortælle lidt om det, vi skal høre?
Jamen, jeg har et nummer fra min popplade, som er det sidste nummer fra pladen, som er et jazznummer, jeg selv har skrevet, som hedder You Make Me Feel. Det er et nummer, som jeg har indspillet live på Café Intime en søndag formiddag. Aha. Med besætningen dernede. Ja. Dejlig, dejlig session. Ja. Og besætningen, det er? Det er Goofy Pallesen på bas, og det er Anders Ringmann på guitar, og det er Janus Templeton på trommer, og så er det Mads Søndergaard på klaver. Så kan det ikke gå helt galt. Nej. You found your path.
into my heart. No fear, no gloom, no doubt, just feel it bloom. 'Cause you make me feel. Make Me Feel fik vi her med vores gæst, der sidder her i øjeblikket og hedder Maria McTurk. Du lytter til Radio Jazz på 102,9 MHz på FM-antennen og 104,5 MHz på hybridnettet. Og hvis du sidder ved computeren, så er det på www.radiojazz.dk. Mit navn er Christian Nielsen, og ude i teknikken har vi Søren Hein siddende til at styre pladetallerkenerne, havde jeg nær sagt, CD-spillerne og hvad vi ellers har. Hvis I går ind på denne her RadioJazz.dk, så ligger også vores programmer her de kommende uger, så kan I se, om der er noget, der falder i jeres smag. Men Maria, nu fik jeg lige, sådan, hvad hedder det, din musikalske baggrund, kan man sige. Hvor har du hentet inspirationen til det, du laver? Det er nok fra min kære mor og far, fordi da jeg var barn, der fik jeg kun lov til at høre jazz og klassisk. Mine første leveår. Ikke noget med tyrolerhatten og den slags der? Nej, det var dybt forbudt. De var meget finkulturelle. Og de mente, jeg ved ikke, om de havde en idé om, det var skadeligt. Men jeg vidste ikke, der eksisterede den slags musik i mine første mange år. Nej. Så jeg er opvokset med... min far, han spillede faktisk jazz-trompet i sine unge dage. Og, så jeg er opvokset med Louis Armstrong og Dizzy Gillespie og Chet Baker og... Billie Holiday selvfølgelig. Ja. Så det er sådan noget af det, jeg har lyttet rigtig, rigtig meget til. En del opera også for øvrigt, men det er sådan en helt anden snak. Mm-hmm. Så det er sådan der, mit jazzfundament blev grundlagt. Og nu sker der jo tit det for unge mennesker, når de så begynder selv at vælge deres musik, så går de helt kontra det, så de vokser op med. Så begyndte jeg at høre Nina Hagen i stedet for. Så kom det. Ja. jeg skulle slet ikke have noget med jazz at gøre, sådan noget, og Kate Bush og sådan noget. Men jeg vendte alligevel tilbage til jazzen hele tiden. Og så fandt jeg, at min far han havde sådan en gammel indspilning af Sarah Vaughan fra Tivoli. Jeg tror, det er 62, 63. Ja, den kender jeg godt. Den legendariske. Og det var et kassettebånd, han havde, og det blev tyndsligt. Det hørte jeg, og jeg kan det stadig udenad. Til sidst gik tonehovedet sådan igennem. Ja, simpelthen. Jeg fandt den så i en sådan genbrugs i akkord for nogle år tilbage. Der fandt jeg også en Diana Washington-plade, som jeg blev meget, meget glad for. Sådan en dobbeltplade, jeg købte med hende. Ja. Og lyttede utrolig meget til hende også. Ja. Så du har faktisk valgt et nummer nu med Diana Washington? Ja. Det har jeg. Og så kan jeg da lige som en lille kuriosum nævne, at hun faktisk ville have haft fødselsdag i går. Er det rigtigt? Hvis ikke det var så trist, at hun, jeg mener, hun tog sit eget liv. Det er vist det, der er historien, da hun var slutningen af 30'erne. Diana Washington, hvis I har lyst, så kan I jo gå ud og skænke jer en shoes, en Harvey Warbanger, eller hvad I har lyst til, for nummeret, vi skal lytte til, hedder nemlig Drinking Again. It's almost 2. Been sitting here wishing that I could see you. And that's why I'm drinking again and thinking of when you loved me. I'm having a few and wishing that you were here. I'm making the rounds and buying the rounds for strangers.
Yes, I'm being a fool, just hoping that you'll appear. Sure, I can borrow a smoke, maybe tell some joker a joke. But who's gonna laugh? Who's gonna laugh at a broken heart? That's why it's better drinking again and thinking of when you left me. Can't you see I'm trying to make it on home and ain't got nothing but a memory. Maybe I can borrow a smoke, maybe tell some joker a joke. But who's got the nerve, the nerve to laugh at my broken heart? That's why it's better drinking again and thinking of when you left me. I'm trying to make it up home. Dinah Washington her i et arrangement af Don Costa, som jo også Sinatra benyttede en hel del. Frank Sinatra synger selv det arrangement, vi hørte her, af Drinking Again. Et talent, der gik spildt meget hurtigt, må man sige. Ja, talentet gik ikke spildt, men tænk, hvad det ikke kunne have været blevet til, hvis hun havde fortsat, som hun var i gang. Og anledningen til nummeret her, det er min gæst, der sidder her. En, hun godt kunne lide, en sangerinde i hvert fald, hun har været meget inspireret af. Vi skal lytte på noget mere med dig, Maria. Ja. Ja, vi skal høre Come Rain or Come Shine, ja, som er også en gammel standard, skrevet af Harold Arlen og Johnny Mercer. Mm-hmm. Og, de numre, vi sidder og lytter til her i aften, de er jo endnu ikke udgivet på plade, men det er jo det, der er planen med det. Ja. Men indtil da kan man jo høre dem. Man kan høre dem på min hjemmeside, ja, som er 3xw.myspace.com, og så er det en skråstreg, og så er det Maria McTurk i et ord, og det kunne være, at jeg skulle stave mit efternavn. Det er MCTURK. Maria McTurk Jazz. Ja, det vil sige, når du så er ude en gang imellem at beatjobbe som discjockey, så hedder du bare MC Turk. Præcist. Ja. Præcist. Så, ja. Come rain and come shine, og hvad kunne passe bedre til sådan en sensommerdag som nu? I'm gonna love you like nobody's loved you. Come rain or come shine. High as a mountain, deep as a river. Come rain or come shine. I guess when you met me, it was just one of those things. But don't ever bet me, 'cause I'm gonna be true if you let me. You're gonna love me like nobody's loved me. Come rain or come shine. Happy together, unhappy together, wouldn't it be fine? Days may be cloudy or sunny, we're in or we're out of the money. I'm with you always, I'm with you rain or shine. I'm gonna love you like nobody's loved you. Come rain or come shine.
high as a mountain, deep as a river, come rain or come shine. I guess when you met me, it was just one of those things. But don't ever bet me, 'cause I'm gonna be true if you let me. You're gonna love me like nobody's loved me, come rain or come shine. Happy together, unhappy together, and wouldn't it be fine? Days may be cloudy or sunny, we're in or we're out of the money. I'm with you always, I'm with you rain or shine. Nobody's loved you, come rain or come shine. High as a mountain, deep as a river, come rain or come shine. I guess when you met me, it was just one of those things. But don't ever bet me, 'cause I'm gonna be true if you let me. You're gonna love me like nobody's loved me, come rain or come shine. Happy together, unhappy together, and wouldn't it be fine? Days may be cloudy or sunny, we're in or we're out of the money. I'm with you always, I'm with you rain or I'm with you always, I'm with you rain or I'm with you always, I'm with you rain or shine. Maria, nu nævnte du før, at du havde haft fingrene i mange forskellige musikalske genrer. Alene det er jo også spændende, kan man sige. Og det har du så fortalt mig, at det har drevet dig vidt omkring. Ikke bare her i København, eller på Sjælland, eller i Danmark, men fortæl lidt om de oplevelser, du har været rundt i hele verden. Jamen det har jeg. Jeg har været så heldig, at jeg har arbejdet en del som hyret korsanger med et rockband, hvor jeg har været i Japan. Jeg tror, jeg har været der 4 gange, og så har jeg været en del gange i Rusland, og jeg har været i USA, og jeg har været i det meste af Europa. Så det har været sådan på kortere og længere turnéer, hvor vi har blandt andet har nogle gange boet en turbus, mange mennesker, og kørt fra by til by. Så det har været super sjovt, og det har også været en kæmpe erfaring. Ja. Så jeg har selvfølgelig en del sceneerfaring på den konto, men det har så også været som kor. Korsanger. Det er jo klart, uanset genre, så giver det jo en vis ballast, kan man sige, for at tage ud med noget materiale der. Ja. Og så skal vi da også lige nævne den pianist, vi har på det, vi hører her. Ja. Det har vi jo ikke sagt endnu. Nej. Hvem er det, vi hører? Altså, det er Mads Søndergaard, som er spiller en... Spiller dejligt. Ja, jeg har brugt ham rigtig meget, når jeg har tidligere... Når til jeg musik. Har, ja, til musik. Ja. Til musik, ja. Du er meget kæk. Mads, han er simpelthen en fantastisk pianist, og han har en vidunderlig klang, og han er, jeg kan godt lide, han har sådan meget lyrisk, nordisk lyd. Og han spiller klaver på de her numre, jeg har indspillet i dag, og han spiller også på det nummer, vi hørte før, der hedder You Make Me Feel. Ja. Så ja. Det er jo så sådan, at du nu meget gerne skulle have mod på at give den gas derude. Ja, Vi kan jo aldrig vide, hvad fremtiden bringer os. Nogen af os jo, uanset hvad vi nu end laver. Nej. Men der ligger i hvert fald 5 numre her, og skal der indspilles flere? Ja, det kommer der. Og jeg har også lidt mere på min hjemmeside, man kan høre, hvis det skulle have interesse for nogen.
Så der vil helt sikkert komme noget, og min fremtidsplan er, at min næste plade bliver en jazzplade. Og jeg er gået i gang med at skrive nogle numre til pladen, så det bliver spændende. Det vil vi ønske dig alt held og lykke med i hvert fald, og håbe, at der sker spændende ting. Ja. For jer, der lytter i aften, der er der et par om at følge med på plakater og sådan noget, og se, hvornår Maria hun dukker op. Og du skal næsten introducere det sidste nummer, vi skal lytte til. Det sidste nummer, det er et nummer, der hedder Alone Together, skrevet af Arthur Schwartz, tror jeg, det udtales. Ja. Og teksten er skrevet af Howard Dietz. Ja. Nå. Jeg tror, det var sådan. De er jo ikke til stede i aften, så hvis vi siger navnet forkert, så bliver de ikke støttet over det. Nej, det er jo det. Maria McTurk, mine damer og herrer, og tak for i aften. Ja, tak fordi og I var kommet. Og vi slutter selv tak, du. Alone together, beyond the crowd, above the rain, we're not too proud to cling together. We're strong as long as we're together. Alone together, the blinding rain, the starless night, we're not in vain, for we're together. What is there to fear together? Our love is as deep as the sea. Our love is as great as a love can be. And we